Jeg hedder Simon Petersen, og jeg er i gang med albumet Solopgang. Det må godt have en rumlyd. Altså, det må godt have sådan en, nu er vi her, vi er lige et andet sted end resten af sangene. Ja. Det må godt være sådan et afbræk. Det gør selvfølgelig, at vores performance skal være god sådan i øjeblikket. Ja. Jeg har tidligere været med i Skywalk Lovsang og udgivet Din af Æren album. Og nu har jeg noget, jeg selv vil udgive, og har arbejdet på det sammen med nogle venner. Og glæder mig rigtig meget til at dele ud af det. Jamen på en eller anden måde, så længes jeg efter, at Lovsang kommer lidt mere hjem i huset. Så det ikke bare bliver søndag formiddag på en gudstjeneste, men at det faktisk bliver en hverdagsting, at vi synger vores Gud sammen. Når vi tænker på Lovsang i dag, så er det oftest med billedet af en gudstjeneste, hvor der er nogen, der leder fra en scene. Og der er noget fedt i at mødes en stor flok og på den måde sådan juble sammen. Og der er også noget godt i det at tage det med hjem i stuen og være samlet om det i de små fællesskaber. Fedt! Kan vi komme ind og høre forrige? Måske, ja. Jeg elsker, at du ikke spiller det samme hver gang. Det er fordi, jeg laver fejl. Det er sådan en god måde at lave musik på. Ja. Det er det, jeg synes er fedt ved sådan noget her. At det var der, vi var. Og... Ja. Ja. Det var der, vi var. Mm. Vi vil ikke bare nøjes med halvanden time en søndag i ugen. Vi vil gerne tage det med om at leve det ud. Og på den måde lade lovsangen fylde os, lade tilbedelsen være en del af vores måde at leve på og være omkring andre mennesker på. Det var det der tek, hvor jeg havde lyst til at blive ved i instrumentalstykket. Ja. Jamen altså, det var sikkert virkelig lækkert, det her. Og så derfra ser vi, hvad der sker. Ja. Vi holder os nok til det mere stille. Mm. Rens mig, som Chrissy Christensen har skrevet, talte til mig for godt og vel et års tid siden, hvor jeg var i sådan en, åh Gud, kom og arbejde i mit indre. Og den havde jeg vildt meget lyst til at tage med. Så det er sådan en responssang, at Gud kommer og gør det, som kun du kan gøre i mig. Jesus! Ja, du gør det på den tredje, og det synes jeg egentlig er godt. Ja. Rens mig. Rens mig. Fyld mig. Led mig. Ja, en bøn til Jesus. Tag hjertets tanker, gør dem til dine, rens mig. Vi nåede alt, hvad vi skulle med indspilning. Det var fedt. Ej, det var fedt. Ja. Så hvad betyder det helt konkret? Det betyder bare, at vi nåede at indspille alle vokaler og formodentlig også alt. Elgitar. Så nu skal der bare mixes. Jeg har læst lige om det skrøbelige lærkar. Føler mig sådan lidt... What am I doing? men jeg har også lyst til, at det er lidt, der så er i karret. Skal, ja. Eller hvad det nu er. Det skal deles. Okay. Så ja, Jesus, jeg beder om, at du må velsigne os og hjælp os. Pege på dig gennem det hele. Vil du fylde det her skrøbelige lærkar med dig, med din ånd, med din kraft? Ja, ja, tak, at du altid tager imod os. Amen. Amen. Så det vi skal, du skal hjælpe mig, for det er lidt din idé. Men det er bare at snakke om album og hvad det er, hvorfor jeg laver det. Mm. Og historien bag og... Hjertebag. Jeg kan huske snakken med min storebror for nogle år tilbage, sådan det startede egentlig lidt i, og at jeg manglede nogle penge til det andet år, ja, på bibelskole. Og så snakkede vi om, at jeg havde genskrevet nogle salmer, eller sådan. Men kunne, ja, jeg ikke bruge det sådan noget, dele det med nogen, eller... Nu kommer den. Sådan. Fedt. Men det endte så med at være en koncert, faktisk inspireret fra en god ven fra bibelskolen. Ja. Jerome. Som blev sådan lidt en stærk oplevelse for mig, fordi
det føles sådan lidt uhyggeligt, eller stort i hvert fald, at lave noget i mit eget navn med min egen sang til mit eget projekt. På den anden side, så var jeg også udfordret til, at hey, du har noget at give, så lad være med at holde det tilbage. Jeg tror på, at Gud har givet mig noget særligt, og og det er ikke fordi, det er ikke fordi, at det skal sammenlignes med, hvad andre har. Det er bare fordi, at jeg har noget, og det skal I også have glæde af. Sangen, som er med på albumet, er skrevet sådan lidt over en længere rumtid, nogle år, hvor det har egentlig bare været ting, som har talt til mig i øjeblikket. Om det har været en situation sammen med nogle andre, eller om det bare har været alene på min værelse, hvor jeg har oplevet at læse en salme i en salmebog, og at det talte til mig, eller om det har været i en bønnestund sammen med nogle andre, hvor der var et særligt tema, der inspirerede mig til en sang. Den bringer lys og liv og lyst til store og til små. Så har det bare været ting, som i løbet af hverdagen og dagligdagen og livet har talt til mig, og jeg har skrevet ned og lavet melodi til og husket. Nu kalder jeg det solopgang, og det gør jeg, fordi solen står op. Det gør jeg, fordi at fordi at i østen stiger solen op, er sådan lidt Temasang, ja. Title track næsten. Ja, præcis. Men så er det også fordi, at det der med solen står op, der var noget mega håbefuldt i det billede, synes jeg. Altså, jeg elsker solen. Jeg kan mærke håbet rejse sig. Sikkert som stod op i dag, sådan kommer Guds rige. Ja. Og så det er det, vi løfter vores blik imod, sådan. Ja. Og forventer med glæde. Ja. Ja, så på den måde, fremhæver du jo et billede, som Gud måske allerede har lagt til rette for os egentlig. Altså, ja. Han har allerede malet billedet, men du hjælper bare med at udtrykke det. Ja. Så solopgang, det handler om håb. Det handler om håb, at Gud han er den, han siger, han er, og han vil gerne bryde ind i vores situation og vise sin godhed. Jeg tror, det er det, det handler om, fordi det er det, mit liv har handlet rigtig meget om på det sidste. Ja. At Gud er bedre, end jeg troede, han var. Og så samtidig, så skal vi overgive os til ham for at fordele det. Er det her noget sted? Jeg sidder dernede i hjørnet med jakken dernede. Vi skal optage en lille bid til albumet Alt hvad der ånder, de pris til Herren stykket, sammen med en flok aarhusianere og hvem der ellers kommer her. Jeg har fået lov til at synge i under ledelse af Rune Herholdt. Det er mest, men det er sådan lidt en, kunne man det, men så spurgte vi. Kunne vi godt. Så det er virkelig spændende. Og det største kor, jeg har ledt nogen til. Så jeg vil foreslå, at du laver noget unison først for det i kassen. Ja. Og så laver med stemmerne bagved. Ja, ikke? Bare for så at være sikker på, at det synge det hele igennem. Ja. Melodi, og så tager vi den her. Så tager vi lige nogle gange, indtil vi tænker, den er i kassen. Ja. Og anden gang, halleluja, halleluja, halleluja. Ja. Så skal vi have Simon op og hans venner, som nu vil lede os. Muligvis lidt sammen med mig også, hvordan vi gør det her. Alt hvad der ånder, giv pris til Herren, syng Herren. Det var en virkelig sjov oplevelse at være med hos Aarhus Gospel Singers og få lov til at optage en lille bid til albumet der. 1, 2, 3. Sådan rigtig lidt noget kor før, så det var mega sjovt at være under Runes ledelse og bare have en fest på en eller anden måde og spille lidt ind i det, han allerede laver. Og det er virkelig fedt arbejde med at invitere så mange mennesker til bare sådan en opmuntrende sangaften
En virkelig sjov oplevelse at stå og skulle lede så mange mennesker i noget, som man selv har lavet. Som bare startede et lille bitte hus lige herude. Super fedt, super fedt. Tusind tak. Time, do you think we got it? Vi har selv noget. Tusind tak. Vi har til Simon. Tak for i aften, fordi I ville være med. Selv tak. Vi skal synge om Jesus på korset, om at han elsker os hele vejen. Han elsker mig, min Herre Jesus Kristus. Han elsker mig, fandt jeg i en gammel rød sangbog, som vi havde i kirken. Ja. Den blev forældet, og så kunne man købe den billigt, og så købte jeg en. Og bladrede lidt rundt i den, det havde set en anden gøre, sådan overstrege dem, man kender. Så bladrede jeg i den, og så fandt jeg de her vers, han elsker mig. Og begyndte at læse dem, fordi det synes jeg bare en stærk første sætning i en sang. Han elsker mig, og derfor kom han med. Jamen, læste den igennem og satte mig ved klaveret og kom sådan lidt halvspontant op med en melodi. Og så skrev jeg det sidste vers til den, fordi at jeg synes, den manglede ligesom det der, jeg skal se Jesus. Ja. Vi ender sammen med ham. Jesus elsker os, kommer til jorden. Dør i vores sted. Og så er der lige en pause, hvor vi ser ham på korset. Og så er det responsen. Og når nu han har elsket mig så ømt. Og når nu han har elsket mig så ømt. Og glemt min synd og hvad jeg har forsøgt. Og sådan, hvordan det bliver en jubel. Hvor må min sjæl da elske ham igen, min frelsesdrot, min brudgom og min ven. Jeg havde sådan en i morgen, Gud, er du ikke bare besværlig egentlig lidt? Altså sådan lidt en anstrengelse, at nu skal vi give os selv, og vi skal bruge tid på de vigtige ting, og læse Bibelen og bla bla bla, og sådan, ja. er du ikke sådan lidt noget tungt? Ja. Men jeg tror, han beder sig om at overgive alt muligt, fordi han vil gerne, at vi sidder tilbage med det vigtigste og det evige. Ja. Og det er på en måde en belastning. Det er jo egentlig bare hans gode ønske om, at vi skal være helt frie. Ja. Jeg overgiver mig ikke, fordi jeg er slået, men jeg overgiver mig frit og glædeligt, ja, fordi at jeg ved, at han er bedre. Ja. Og det er også det, jeg hører du sige, når du siger, at du har oplevet, at han er bedre, end du troede, han var. Mm. Ja, altså, så er der endnu mere, så er der endnu mere at være håbefuld og i forventning til. Ja, præcis. Han er altid det hele værd. Håbet med albumet er også, at mennesker skal opleve både invitationen til at mindes, hvem Gud er, og henvende sig til en levende Gud, som griber ind i vores liv med, hvem han er, altså med hans kraft, med hans godhed, med hans trofasthed, barmhjertighed, og på den måde sådan hylde ham for, hvem han er. Og så samtidig også håber jeg, at mennesker inspireres til bøn, at sangene må blive til bønner. Bønner om, at hans vilje må ske med os. Bønner om, at han må bruge os og rense os og på en eller anden måde udføre det, som han havde intentioner i starten, da han skabte os og tænkte på os. Altså, vi kunne godt gå om og kigge, om hun har åbnet den endnu. Men det er også meget fedt. Start udenfor. Sangene på solopgang er først og fremmest en hyldest til Guds karakter. Og håbet i, hvem han er, og også overgivelsen til, hvem han er. At i overgivelsen får vi del i alt det, han lover os. At han altid er god, og han altid er trofast. Han er værd at stole på, og han svigter os aldrig, eller forlader os aldrig. Det er en påmindelse om, hvem han er, og hvem vi er i lyset af ham. Altså, det er mega fedt med sådan højtideligheden herinde. Altså, så snart man går ind, så skal man nærmest være stille, for der er sådan en jeg ved ikke, om det er sådan en ærefrygt, eller sådan en wow, der er noget, der er større end mig. Sådan rumklangen, og alt kan høres. Det,
det kan bare, altså det ved jeg ikke, det giver bare noget andet. Det, sådan atmosfæren er bare meget mere, wow. Man tager ikke snakke højt. En fejring af gamle tekster, såvel som nyskrevne. At det er en guldgravning af, hvad der allerede findes i gamle sange og salmebøger. Et forsøg på at forny det, så det taler til nutiden. At bruge det, og ikke kun lave nyt, fordi at man er træt af det gamle. I Østens Diasol, der synes jeg særligt, at den kommer fra den farvede kyst, hvor paradis er lov. Altså det her, den bringer lys og liv og lyst til store og til små. Det der lys og liv og lyst var sådan en ting i en bøn, i bøn for Danmark faktisk. Sådan, Jesus han bringer lys og liv og lyst til store og til små. Den sætning blev sådan en virkelig, ja, sådan en bøn for vores land. I østen stiger solen op. Den spreder guld på sky. Gå over hav og bjerge tør. Gå over land og by. Det er fascinerende, synes jeg, med troen, at vi på en eller anden måde kan være stolte af at være svage, fordi Gud vil så gerne være stærk i os og gennem os. Så jeg kan være opmuntret i hjælpeløshed, fordi jeg ikke er min egen lykkesmed, men mit håb ligger uden for mig selv. Det er virkelig smukt derfra, og det er dejligt koldt. Skal vi op på dæmningen og stå lidt? Altså, der tror jeg på, at Jesus han er verdens bedste nyhed. Ja. For mig er det sådan, det mødet med, ej, slap nu lige lidt af. Ej, så god at, altså, lad nu være med at være dumdristig. Hvor, jamen, hvis jeg skal stole på Gud med hele min økonomi, så kan det godt ske, at jeg skal tage nogle chancer, som virker totalt hul i hovedet for nogen mennesker. Ja. Men hvis det er det, Gud beder mig om, så... Så må han være værd at stole på. Altså, jeg har lige en plan B, hvis Gud ikke virker. Ja. Nej, jeg har ikke nogen plan B. Nej, lige præcis. Det er Gud, eller så er virkelig en stor fiasko. Men jeg vil gerne give ham den chance for at være så god. Ja. Altså, håbet er faktisk pænt aggressivt. Ja. Det handler ikke om, at jeg håber på godt vejr i morgen. Det er på en eller anden måde det, der varer evigt. Håbet for mig er en glæde og også nogle gange en kamp lige at skulle huske midt i hverdagens trumrum. Jesus han har vundet mig frihed fra det onde, det mørke, fra synden. Og han har betalt sit liv for, at vi kunne få evigt liv. Og håbet om det evige liv er mega vigtigt for, at jeg ikke falder tilbage i en... Ja, måske en modløs måde at leve mit liv på. Hvor at jeg bare må acceptere tingene, som de er, fordi der kan jo alligevel ikke gøres noget ved det. Jeg vil gerne have, at Gud er den, der definerer, hvad jeg laver. Så har vi kørt til indspilningen i studiet og sådan noget. Så ja. Solen står op, så er bare sådan, halleluja. Altså man ja. Ser det jo også over det hele, når man er opmærksom på det. Ja. Sådan er det jo. Hvis vi er opmærksomme på det, så leder vi efter det. Men hvor har der bare været mange ting, der er spillet sammen. Ja. Gud er min yndlingsmanager. Herren, er han barmhjertig. Oplevelsen af at være troet på af så mange, har været en meget vild oplevelse i det hele. At der er mange, der har kunne se, det her det er et godt projekt. Det her det er et mega godt initiativ. Det du kommer med er noget, vi gerne vil bakke op om. Det har bare betydet virkelig meget. For hver gang har det bare været sådan en lettelse. Også for mig, at det er faktisk noget ved at kæmpe igennem for, at sådan noget her lykkes. Og der er andre, der kan se det end bare mig. Jeg starter lige med at afspille en sang. Meget gerne. Som den Chrissy og mig har indspillet. Ja, det vil vi gerne høre. Og så beder vi lige bagefter. Er I med på den?
Og ja. Så snakker vi alt muligt. Men bare lige nyd det og lad det tale. Det er jo fedt at få at vide, at noget lykkes, og at jeg kan finde ud af noget. Men på den anden side, så vil jeg ikke være afhængig af den, fordi det er gerne Gud, der skal sætte min dagsorden for, hvad jeg skal. Så derfor er det også en sjov proces at lave sådan noget her, fordi at, bare fordi at jeg lykkes godt, betyder ikke, at jeg skal blive ved. Bare fordi det er noget, jeg kan finde ud af, så betyder det ikke, at det er det rigtige. Og det er jo spændende, men hvad definerer så, hvad du skal gøre? Og det har bare været sådan en proces om, Gud, jeg vil gerne høre, hvad du siger i forhold til det her. Blæs med din ånd, puse mit indre. Det var en fin en, Simon. Det var fint. Altså, vi kan snakke om håbet rigtig meget, men den her, det er sådan, håbet gør noget ved mig. Altså, kom og gør det arbejde i mig, som kun du kan. Meget vigtigt element for mig, Lille Hallo. Helt fra, at min storebror opfordrede mig til at dele ud af det, jeg allerede havde af sange, så har der bare været masser af hurtige jaer fra folk, som virkelig gerne ville være med. Er der nogen spørgsmål? Eller skal vi ikke bare tage den sang i gangen? Jo. Røns mig, tag alle stanker, gør dem til din. Husk Anders, som spiller bas. Var jeg sådan, han er mega dygtig, okay. Tør jeg spørge ham, han har nok rigeligt at lave, okay. Jeg kan bare få et nej, hvis han nu ikke kan. Så er vi ligesom i gang. Så er vi ligesom i gang. Og dagen efter, jeg spurgte ham sådan, ja, jeg er klar. Og bare hele den oplevelse med, at er du sikker? Eller, men jeg, det er du, det lyder du til at være. Og oplevelsen af, at du vil det. Du ser noget i det. Og det er nærmest som om, du ser noget, jeg ikke ser i det. Okay, vi prøver just at stige solen op. Se du her. Fyr den af. Så ikke introen. Altså ikke det der spændings, men bare 1, 2, 3, 4. Smadre. Vi øvede i Østen stiger solen op, og det tog lidt tid med lige at finde den. Men da vi først spillede den igennem, så den fungerede, var jeg også bare sådan lige... Det lyder virkelig fedt, men jeg havde ikke forventet, at den skulle have så meget sådan aggression i sig. Så synger som solen stod op i dag. Jeg kan mærke håb. Ja. Men det var bare på den fede måde, hvor alles kræfter blev lagt i det, at nu spiller det sammen. Og det har måske ikke helt det forventet, men det har måske endnu mere den der Jesus, du er solen proklamation. Så jeg har bare haft det sjovt i at lave musikken. Og så har jeg haft nogle virkelig dygtige musikere, som også bare giver deres præg til det. Albummet spænder ret bredt i forhold til både at have det stille, refleksionen i ikke så mange instrumenter, men bare at synge salme 23 igen. Og så har det også de store opbygninger, hvor vi brager igen til det sådan lidt mere legende, lidt jazzpræget, lær mig at kende dine veje. Okay, jeg har givet mig selv verdens største udfordring at spille det her, mens jeg synger. Men det skal nok gå. Jeg kan godt lide at ramme noget mere sådan fællessangs, måske lidt gammeldags i musikstil og melodi, fordi det kan noget i forhold til at indbyde mennesker, og så kan jeg også godt lide at lege rundt med lydbilleder og fortælle en historie. My name is Tyron, and I'm from South Africa. My part of the project is in the soundscape, which means kind of just creating little pieces of the puzzle of the song. I love atmospheric and orchestral type of sounds, like a little bit of strings and, you know, some reverb, big wide open spaces. The sounds that I'm trying to create are the sounds that are not necessarily the first things that you hear, they're just supplementary for the rest of the band, but they add to the energy or the feeling of the song. So hopefully that paints the picture of, you know, that feeling of sunrise and things are all starting up at their own time, and then it
comes into a common song. Man kan godt lige mærke varmen lidt. Ja, det er det med det. Det er sådan lige de første bidder af. Der er måske forår på vej. Ja. Jeg har lyst til at give en gave, om sådan bare en lille bitte, eller om det bare, det er det, jeg kan give. Fuldstændig. Men jeg har lyst til at leve det liv. Ja. Og har lyst til, at vi lever det liv som kristne. Og vi kan hjælpe hinanden til at se det. Albumet er også lidt sådan en, bare sådan lidt et punktum på nogle af de sange, som har ulmet lidt for mig i de sidste par år. Og sådan ligesom at få gjort noget endeligt ved flere af dem. Ja. Og dele dem ud. Ja, jeg kan mærke. Det er i sidste ende rosen fra Gud, der betyder noget. Og der er det bare vigtigt, at vi gør, hvad han siger, i stedet for at gøre, hvad verden fortæller os, eller andre mennesker omkring os fortæller os. Hvor ulogisk det måske lige kan se ud i øjeblikket, så er det bare det, der holder på den lange bane. Med glæde løfter jeg mit blik.